Hej alle sammen, jeg vil lave sådan et lille november haul, og jeg beklager for den dårlige kvalitet. Sorry. Som sagt, jeg vil lave sådan et lille november haul. Jeg har ikke købt så mange ting, så ja. Jeg har været inde i Fakta, og der har jeg blandt andet købt den her Vaseline håndcreme. Og der er 75 ml i. Og så har jeg købt en Gulliver! Yay! Og det er den her hvide en. Med knæs. Ja. Og så har jeg købt den her Labello vitaminshake. Og den er med lille æbler og sådan et eller andet i den stil. Og så har jeg været inde i Netto, og der har jeg købt, jeg ved ikke hvad sådan en hedder. Men ja, det er sådan en her, og det er sådan en, og i den ene ende, der er der sådan en eyeliner, kan ikke tale i dag, ja. Og i den anden ende, der er der en øjenskygge. Og jeg kan lige prøve at swatche dem for jer. Ja. Her er den der eyeliner. Og ja, jeg ved godt, jeg har gjort den lidt tyk. Men ja, I kan jo altid bare gøre den tyndere ved ikke at presse så hårdt. Og så har jeg købt, som sagt, den her øjenskygge. Og den ser derud. Og den er faktisk lidt sådan grøn sølvagtig. Ja. Jeg ved ikke, om I kan se det så godt, men ja. Det er bare sådan her. Ja, og så har jeg købt sådan en Marabou i Spar. Sådan en chokoladetingling, og jeg har spist den. Ja, det er sådan det jeg havde for jer. Som jeg havde til jer i dag. Og så vil jeg bare lige vise jer mit outfit efter dag. Mine læber. Det er jeg har bare puttet en af Remy Londons lipstains på. Den der, jeg kan ikke huske hvad den hedder. Ja. Og så har jeg en trøje-tingling på fra Only. Og så indenunder har jeg den her grimme, jeg synes den er grimme halskæde på. Fra, jeg ved ikke hvorfra. Og så har jeg denne her top på fra Mila. Og så mine bukser. Det ser bare sådan her ud. Det er sådan nogle pinke nogle. Og så er bare et par sorte strømper på. Så ja, det var min lille video for jer. Det her var min lille video til jer. Hej hej!